Første akt, første scene, lidt morgendis og lidt god musik, og jeg kan allerede glæde jer med, der kommer en bænk ind på et senere tidspunkt. Men først kommer Rikke. Lad os gå i gang. Værsgo. Efter en god nats søvn stod fiskerpigen Lily op og tænkte straks ved sig selv. Morgenmad. Jeg vil have morgenmad. Ja, og det kunne man jo godt forstå. Så hun begav sig ned til søen, som var kendt for sine mange røde tunger. Og musik begyndte. Hun lagde rødtungen hen på en sten, så hun kunne skære hovedet af den. Men lige da hun skulle til at gøre en ende på dens liv, sagde den. Jeg er ikke en rødtunge, jeg er en forhekset prins. Det kan enhver, der kommer og sige. Sagde fiskerpigen kægt. Nej, den er god nok, du. Sid ned. Nej, som jeg sagde før, kan vi ikke få slukket for det larm? Kan vi ikke få slukket for det larm? Jo. Fordi vi kan sammen ikke koncentrere os, når det larmer ind i hovedet på en hele tiden. Nej, det er jo inde på før, det var, jeg er en forhekset prins, og du kan blive min prinsesse, og vi har råd til at købe alt det mad, vi vil. Også fisk, hvis det skal være. Sagde han så. Men det kom helt bag på fiskerpigen. Jamen, hvordan får jeg da hekse tilbage? Sagde hun. Hvordan tror du? Sagde han så. Du behøver sgu ikke at sige det der, sagde han så, og sagde hun så. Det kan folk sgu da selv. Det... Sagde han vredt. Så sig da, hvordan jeg får dig hekse tilbage igen. Du skal da bare kysse mig. Nå. Er jeg en prins nu? Og kan det tænkes, det skal være tungekys? Jeg er jo en rødtunge. Sagde han og slog smæld med tungen. Nu gør du det samme igen. Jeg sidder sådan her. Og så siger du, at han sagde, at han slog smæld med tungen. Det behøver du ikke. Folk skulle sige, det behøver du sgu da ikke. Nej. Jeg går simpelthen ikke med til tungekys. Tænk, hvis du har noget sygdom eller noget. Nå, det vil fiskerpigen lige tænke lidt over. Så hun tog ham med hjem. Og snart hjalp rødtungen til i haven, hvor fiskerpigen arbejdede som gartnermedhjælper. Har du nogen saben med mig hold? Sagde rødtungen venligt. Jamen prøv at høre her. Jeg er en rødtunge, og nu skal jeg til at hjælpe til i haven og gartneri eller noget. Det hænger sgu da ikke sammen. Nå, den ene dag gik med den anden. Jamen, og hvad så? De fik dyrket en dejlig have op sammen. Jamen hør her. Er det ikke mærkeligt, at en gartner render rundt med røde prikker i hovedet måske? Nej, fordi rødtungen og pigen var jo glade for hinanden. Men da gartneren havde fået røde hunde, og de er bange for, at pigen ikke kunne blive gravid. Men prøvede blev der også hver eneste dag. Blande smiler, blande solskin, blande sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest, og lukke lys og glæde ind. Kunne vi ikke lige tage den igen? Hvor meget vil du have af den? Bare lige det sidste, jo. Det tror jeg godt. Skabe hverdag om til fest, og lukke lys og glæde ind. Kunne vi ikke? Har nogen saben med dem hold? Når din krop var fuld nok af mig, og du ligger helt flad på din seng. Jeg gav dig næsten alt jeg har, men du vil elske mig nu en gang. Men altså, bare ikke lige i dag. Nej, for der var ikke flere haletusser i den gamle gartner den dag. Nå, Lily, hun kunne noget med blomster. Hvorfor stod hendes blomster særlig flot? Ein bisschen Sonne, ein bisschen Wasser, ein bisschen Liebe, ein bisschen Wasser, ein bisschen Sonne, ein bisschen Wasser, ein bisschen Liebe und mere. Men en dag ændrede hun sig fuldstændig. Nej, jeg vil have kloakslam. Kloakslam? Røvhuller. Røvhuller? Ja, tavlekridt, hestetis, hundebrutter, mårklatter, andemad, storbar.
Store babser. De er blevet helt vildt faste. Det er sgu godt. Jeg må afsted. Og fiskerpigen styrtede hen på apoteket med en lille tisseprøve. Men et øjeblik efter var hun tilbage igen. Ja, jeg kom frem i køen. Nå, hvordan var prøven? Den var god. Den lugtede lidt af fisk. Så er du med rovn. Så må jeg jo hellere. Hvad? Går du fra mig? Nej, jeg skal bare lige... I wanna go home. I wanna go home. I wanna go home. I wanna go home. Jamen, hvorfor? Min gamle mor mamma skal jo give tilladelse til brylluppet. Og så får det ud af fiskerpigen. Skal vi giftes? Råbte Lili, men den gamle gartner vinkede bare farvel. Imens boblede det i Lili af fryd, i bogstaveligste forstand. Det sparker i maven, og vipser er du her. Du bludrer, og du skriger til glæde og besvær. Men hvem du end er, så velkommen til verden. Jeg vil tage del i liv og din færde. Første side skrives i et eventyr, når den første morgen byr. Hej Lili, hej Lo. Hvor har du nu gjort af dit forklæde? Det har jeg glemt hjemme ved mamma. Nå, nej, var jeg spændt. Hvad sagde din mamma? That's alright with mama. That's alright with me. That's alright with mama. And that's alright with me. That's alright. That's alright, That's alright. that's alright. That's alright with mama. That's alright with me. To give to you and to give to me. True love, and on it will always be. True love, true love. Ding, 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 Jasmin, jeg tror godt, du kan gå, når vi er klar til... Ej, altså jeg ved godt, jeg selv har skrevet det her, men vi aftalte faktisk, at vi skulle bytte, for jeg gider ikke at være klokke hver aften. Prøv at høre. Jeg kan høre, at du er oprevet. Ja. Skal du også have et lille dyt? Det ved jeg ikke. Det kan da godt være. Okay. Men tror du kan mere i år? Jasmin,